quizzen, det kan sjøres i dag. Gæb hun datun i din mam. Gigi, nu stopper med dig. Skøn, det kan sjø den dag. Ikke nu kan jeg sende mig. Det er tre, men hvad er det der? Nu ser de kun helt af mig tilbage. Nu stikker vi nu, hun er en del. Når du med en skat af. Det er meget det tid med næven, ja. Nu ser det de med til i dem af dagen. Jeg synes, at jeg